Jeg ved ikke, skal det her lyse der? Så. Sæt her lige til to. Jeg går til her, hvis det er. En, to, stille og roligt, og så begynder I bare at gå. Når Kalito kigger, vent lidt, begynder at gå. Når Kalito kigger på jer, okay? Og I på! Gør klar! Jeg ruller. Og værsgo! I på en baggrund! Og tak! Og værsgo! Kan lige få frem med det fede smil? Yeah.